Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Tamaris. Her er vi fat i en super fin sandal, lavet på en helt flad sol. Den er lavet i flot konjakfarvet læder, og så har den her T-rem-funktion, så den har altså godt hold på foden, lige ned over forfoden og op omkring anklen her. Der sidder velcro på siden, så man lukker bare lige op med velcro her, og så er der hælkappe, hvor det er lavet i et flot guldstykke. Indvendig har den en lækker blød sål, der former sig efter foden, og så er der gummisåler nedenunder, så den er blød og fleksibel på. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.